til Fonda at komme med. Jeg vil angøre de højere lemse, det er stadig kraft, så det er bare så langt pladsen. Jeg er skarret over fuld koncentration i ansigtet på ham. Fonda afviser angrebet for Holt Hansen, så kommer Gud. Ja, Garner, han ligger an til et angreb, der går dybt. Så er lige to mand op på femte pladsen. Så er Holt Hansen for lige til positionen. Carsten, han er kørt, og han holder anden pladsen. Så Heike går og pas. Det er lidt af en pas her for Fonda, alt for mål.